Ja, hej og velkommen til min videoblog. I dag vil jeg fortælle lidt om et nyt projekt, jeg går i gang med fra efteråret af. De sidste år har der mange gange været folk, som har spurgt mig om det arbejde, jeg laver med klaverianse med Aura, og som jo nok adskiller sig en del fra det, som de fleste kalder for klaverianse og Aura-læsning. Og så har der været forespørgseler om, at jeg kunne lave kurser i klaverians. Og det har jeg været sådan lidt forbeholden overfor, fordi det tager lang tid at udvikle klaverians på den måde, så jeg arbejder med det. I hvert fald for mig har det taget en del tid, fordi jeg har skulle prøve det hele fra begyndelsen af, eller helt fra bunden af. På den anden side, så har jeg nu her et par år undervist sådan lidt forskellige i at se aura og arbejde med aura farver og sådan nogle ting. Og det har gået sådan rimelig godt. Så derfor har jeg besluttet mig for, at jeg vil gå i gang med nogle kurser her til efterår. Hvornår præcis i efterår det bliver, det ved jeg ikke rigtig nu, men det bliver nok her i oktober eller deromkring. Altså det der mange, som spørger omkring, det er jo ligesom, hvordan man ligesom kan bruge auraen på en anden måde, fordi i dag så er det sådan blevet lidt på den måde, tror jeg, man kan have lov til at sige, at det, man kalder klaverians og auralæsning og lignende ting, det er egentlig ikke klaveriante mennesker, som står for det, men de er mere eller mindre det, man kalder medier. Og jeg ved godt så, at så går jeg tilbage til en diskussion, som der var omkring århundredeskiftet mellem det 18. og 19. århundrede. Men hvis man ligesom går og kigger på de her ting, som foregår i dag, og som man kalder aura og klaverians, så er det meget baseret på fornemmelser, så det er baseret på, at man hører nogle stemmer og forskellige andre ting. Men egentlig sådan systematisk klaverians, hvor man går ind og beskriver auraen mere sammenhængende, det er der mange gange ikke tale om. Og det er det, ligesom, jeg har tænkt at begynde at undervise i, og ligesom at lære andre mennesker, fordi jeg oplever nok, at hvis det her med klaverians ikke bare skal være sådan noget, et eller andet underligt noget, men skal ligesom integreres i hverdagen, sådan ligesom, at når man oplever noget, så kan man relatere det til den okulte lemmer, altså til den måde, man er bygget op på i auraen. I stedet for også at sige, at det er mine hormoner, så kan man gå ind og sige noget helt andet, hvordan det virker ind i auraen, og hvilken del af min, kan man sige, oversanselige organisation, som gør sig gældende. Og derfor så begyndte jeg også med den her videoblog i begyndelsen her i april 2013, når jeg lavede med den, og tog jeg fat i, der findes i Oslo en skole, som hedder Den Norske Engleskole, eller noget i den retning, og de havde så optrådt i dansk fjernsyn omkring klaverians, hvor de kunne se engle og skulle kigge på engle til reporteren. Og når jeg satte og kiggede på den udsendelse, så tænkte jeg, at det har jo ingenting med engle at gøre, og de ser jo ikke rigtigt, hvad der foregår i auraen. Og så lavede jeg en blog omkring det, som så havde noget med den her engleskole at gøre, for at simpelthen prøve at vise, at man kan være savlig omkring de her ting, så det ikke bare bliver fornemmelser, og at man det regner med englefjer ned fra himlen, eller sådan nogle ting, som jeg forekommer mig ret tåbelig. Og så har jeg gået i gang med at lave en blog, som jeg nu har lavet en del udsendelser omkring, og som jeg også vil fortsætte med her i sommerferien, hvor jeg vil tale om drifter, sæt ud fra auraen, fordi auraen er jo tit noget med, det er meget hellig, og det er mange andre ting. Men sådan som jeg oplever det, og sådan som jeg synes også mere intelligente folk, som arbejder med klaverians, ser på det, så er auraen ikke noget, som svæver højt op i himlen, og så render man rundt med en krop. Men det, som er i auraen, og det, som er i sjælen, og i de okulte lemmer, og i ånden, og de her ting, de griber helt ned i sanserne. Og det er det, jeg prøver ligesom at arbejde med her. Og det er også det, vi ligesom har tænkt mig at undervise i. Fordi hvis det ligesom
Jeg er ikke interesseret i ligesom at sidde og lære folk, hvordan de skal ligesom få kontakt med forskellige afdøde ånder eller andre underlige ånder. Og heller ikke naturånder, som man også faktisk kan få kontakt med. Men jeg er mere interesseret i at få bragt det her med auraen ind, så det kan blive en virkelighed. Og det jeg egentlig også kunne tænke mig, det var ligesom, at hvis man kunne være en gruppe mennesker, som kunne ligesom arbejde med det okulte, med det esoteriske, med auraen, med de strømninger, som er i de forskellige okulte lemmer, så kunne man begynde en slags diskussion, en saglig fremstilling af de her ting, og få lavet en slags form for platform for et sted, hvor det her kunne være muligt, og hvor man så kunne udvikle nogle resultater, som var nyttige, både i hverdagen, men også ligesom inden for psykologi eller andre områder. Så det er faktisk også en ligesom lidt af sigte med det her. Det at få lidt gang i det på den her måde. Ja, så vil jeg sige lidt om mit udgangspunkt for de her ting, som jeg skal arbejde med. Den her esoteriske træning, som jeg vil kalde for. Og det er ligesom, at jeg kommer nok til at tage udgangspunkt i meditation. Og når jeg nu siger meditation, så kan man lige så godt sige kontemplation. Fordi i dag er der nok mange mennesker, som mediterer, og jeg tror også, mange af de tror, at det kan føre til en slags form for klaverians eller oplevelse af spirituelle emner. Og det vil jeg heller ikke sådan sige, at det gør det ikke. Men jeg synes det, at det, hvis man skal komme derhen til, at man begynder at få kontakt med de her såkaldte spirituelle verdener gennem meditation, så stiller det egentlig ret store krav til en. Og jeg synes, at det er mange af de, som jeg møder, som har lært meditation, de er ligesom ikke blevet præsenteret for, hvad der skal til for, at det skal ske. Fordi det er ligesom noget med, at når man skal gå ind i det ubevidste, som jo, kan man sige, den spirituelle verden i første omgang er, så skal man ligesom gå ind i sine sanser, i sine følelser, også i den måde, man tænker på. Og så skal man ligesom på en måde komme bagved det. Og, men det er ikke noget med, at man bare skal få billeder af det, som er bagved. Men man skal faktisk træde ind i en reelt anderledes verden, hvor der ikke er faste ting, altså hvor der ikke er tyngde, kan man sige, på samme måde, men hvor man i hele taget kan føle måske mere, at man svømmer rundt eller bevæger sig, surfer på en eller anden måde i en slags verden, som ikke rigtig har den samme fasthed, som den, man er vant til, når man går på benene. Og der gælder det også ligesom en anden ting, som er et problem for mange, synes jeg. Det er, at man bliver nødt til at lære sig at lave noget, som jeg kalder for billedløse billeder. Fordi mange af de forestillingsbilleder, som vi har normalt, de kan man ikke rigtig trænge ind i den her verden med. Så derfor så bliver man nødt til at udvikle en form for tænkning og en form for koncentration, opmærksomhed, nærvær, hvor man lærer at træde ud i en anden verden, og ligesom blive stående der, og leve der, hvor man så føler og mærker, at det nu er jeg et andet sted. Og her skiller ligesom den meditationsform, som jeg står for, den skiller sig så for meget, det normalt kalder for meditation, som mindfulness, og også hvis man læser for eksempel Dalai Lama og Eckhart Tolle, og de der, så prøver de på en eller anden måde at finde en slags form for indre ro, eller en indre tilstand. Men det, som jeg arbejder med i meditation med aura, hvis man skal gå ud i verden og undersøge verden med hensyn til auraen og andre ting af vores sanselige art, det kræver, at man ligesom går ind i verden, man ligesom træder ud i den ytre verden, og så nytter det ikke noget at se, at den ikke findes, eller at den er tomhed, eller sådan ting. Fordi så tager man den på en måde ikke rigtig alvorligt. Og det er ligesom det, jeg vil bruge de her kurser også til, ligesom at finde ud af, hvordan kan man eksperimentere med de her ting selv, og gå videre med det. Fordi altså, i vores samfund, som man nu kalder det postmoderne samfund, altså det, som mere og mere kommer ind i, at vi kommunikere med hinanden på andre måder. Det er ligesom vigtigt, at man ligesom begynder at etablere nogle kontakter og kommunikation, som går længere end den almindelige psykologi gør, som bare går ind i det ubevidste, og som taler om drifter, og som taler om behov og behov for selvudvikling. Men at man får nogle helt konkrete bud på, hvad er det for noget,
og at man kan ligesom tale om det i et fælles sprog. Sådan at man kan begynde at se, at det her sprog, som man har omkring oversanselige fænomener, det er faktisk på samme måde, som når man taler om almindelige ting, så er det noget, man kan ligesom jagte sammen og diskutere. Tredje ting, som jeg vil fortælle lidt om i den her blog, det er noget om min egen baggrund. Jeg lærte oprindeligt at meditere ud fra en, som hedder Rudolf Steiner, som har noget med Steiner-skolen at gøre og forskellige ting. Og han var uddannet filosof, og han var født klarsynet eller klarvariant, men så på en måde så slukkede han for det her klarsyn, og så udviklede han det på en ny måde, hvor det ikke var mere født. Og de øvelser, de har jeg læst ret grundigt, og jeg har også læst stort set alt, han har skrevet om meditation, fordi det er ret omfattende stof, han kommer frem til, hvis man ligesom går det hele igennem. Og min erfaring med Steiner, den var det ligesom, at det han sagde, det kunne jeg ikke rigtig bruge til noget. Og at de ting, som hente, eller som skete under forløbet, som han sagde, var typisk ville ske, det skete heller ikke så ofte. Så derfor så blev jeg sådan lidt frustreret over Steiner, og jeg blev også lidt sur på ham nogle gange, for jeg synes ligesom, han ikke rigtig kommer i møde. Og på den anden side, så virkede han meget sådan selvsikker, og sådan var det, og det var objektivt. Og derfor så har jeg brugt Steiner på en sådan måde, at jeg har brugt ham som en sparringpartner, fordi jeg synes ligesom det, at han er den eneste på en måde fornuftige person, som jeg har læst, som siger noget om meditation, som tager det alvorligt. På den anden side, så har han levet han for 100 år siden, og det synes jeg heller ikke rigtig er så nemt at gå til i dag. Og derfor så har jeg også ligesom, når jeg har læst de her meditationsting og mediteret selv, så har jeg ligesom på en måde også forsøgt at følge hans elever, som så levede for cirka 100 år siden, omkring århundredeskiftet mellem 18. og 19. århundredetallet. Og det har været en sådan meget skæg oplevelse, hvor man ligesom kan se sin egen meditation spejlet i nogle mennesker, som har levet 100 år forud for en selv. Men det er lidt mit udgangspunkt, som væsentligt vil være Steiner. Jeg har også været ret meget inspireret af Teresa af Avila, nede fra Spanien, som levede i middelalderen eller i tidlig renaissance. Og det har jeg ligesom gjort nogle erfaringer med. Altså hun mediterer ingen ikke rigtigt, men hun driver med bøn. Og de erfaringer, hun gør, de kan man godt bruge. Så det har jeg haft en vis glæde af. Hvis vi nu kigger på den metode, som jeg vil bruge, så vil det blive noget med, at hver gang så mødes vi to gange om morgenen i 4 timer. For eksempel fra kl. 17 til kl. 21. Der vil vi så arbejde med meditation, og vi vil arbejde med forskellige, kan man sige, øvelser, som direkte går på at, ligesom at skabe en helt anden holdning i bevidstheden til os selv, men også til andre mennesker og til omverdenen, som så er meditativ. Så det drejer sig ikke så meget om at finde sådan indre peace and love og ro. Ikke fordi det er noget forkert, men det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om at være meget bevidst om, hvad man laver, og stille sig ind i verden på en helt anden måde, og så ligesom tage ansvar for det, man oplever, samtidig hele tiden være åben og ligesom fokusere på det, som er oversanseligt, og som har med den her esoteriske verden at gøre. Og der vil jeg også bruge noget af min uddannelse som NLP-træner, hvor der findes inden for NLP og så mange andre moderne teknikker, altså mental tekniske art, at jeg vil gå ind, og så vil jeg kigge på det, og så se, hvordan kan jeg forbinde den almindelige måde at tænke på med den her klarvariante bevidsthed, sådan så ligesom de kommer til at hænge sammen på forskellige måder. Og jeg har ikke sådan lagt mig fast på, hvad jeg vil gøre, men altså, det kommer til at blive en meget bredt vifte af forskellige teknikker, hvor vi vil arbejde med mange ting. For eksempel så vil vi arbejde med metaller, som jo er en del af den klarvariante og esoteriske tradition, hvor metaller er forbundet med forskellige indre tilstande. Og det synes jeg er interessant. Vi kommer også at arbejde med konsonanter og vokaler, med det, som jeg kalder for tai chi, eller qigong ud fra Rudolf Steiner.
hvor man bruger forskellige oplevelser af konsonanter og vokaler, og hvordan de virker ind. Vi vil også arbejde ret meget med erindringen, fordi en af de vigtigste kilder til klarians og til esoterisk udvikling, det er at få et andet forhold til erindringen, end det man har normalt. Når vi skal arbejde med de her klarvoyante fænomener, så bliver vi ligesom også nødt til at så gå ind i os selv på en sådan måde, at vi ligesom kommer derind i psyken og i vores oplevelse, hvor det her klarvoyante findes. Altså man kan jo ikke sidde og kigge på et glas og så spørge, hvad som er klarvoyant ved den oplevelse, fordi det er meget besværligt at gå ind i den helt elementære fysiske verden, når man arbejder med klarvoyance. Så derfor er det nemmere at tage udgangspunkt i noget, som er fælles for de, som deltager. Og derfor så vil vi lave øvelser en del, hvor vi arbejder i gruppe, enten to og to, eller i en hel gruppe. Jeg forestiller mig, at vi bliver fire stykker i hver gruppe, for at det skal blive overskueligt for den enkelte og for hele gruppen. Og at vi så går ind og laver nogle ting sammen, og så taler vi om det, og ligesom finder ind, både i, vi hjælper øvelsen, men også gennem samtalen, til det, som har med den oversanselige verden at gøre. Vi kommer også så til at lave noget, som jeg kalder guldøvelser, fordi at, dels fordi de er meget gode, at man får bevæget sig rundt på gulvet, at man er nærværende i sin normale bevidsthed, og ikke bare sidder i en slags halvt transetilstand og mediterer, som man mange gange ser. Men man ligesom er nærværende i sin egen krop, med sin egen vilje, med sin egen tænkning, og på den måde får man fat i den virkelighed, vi lever i. Fordi, altså modsat kan man sige, den buddhistiske meditation, som prøver ligesom at, på en måde at distancere sig fra verden, på den måde, at man ligesom prøver at så lade den dø ud, så er den her meditation, som Steiner laver, som han selv så ser mere som en slags kristen meditation i den forstand, at den går ind i forhold til næsten, altså til andre mennesker. Og derfor er det en meget vågen form for opmærksomhed, som man skal fremkalde, så at man vågent ser i den oversanselige verden. Og et eksempel på det kunne man for eksempel være den nye blog, jeg har lavet om drifter, hvor jeg prøver ligesom at gå ind i drifterne og så sige, hvad er det for noget i drifterne, som er oversanselige? Fordi så er man helt vågen. Alle ved, hvad drifter er for noget. Det er noget, man er sulten, eller man har lyst til sex, eller andre ting. Og det er det, som er målet med de her meditationer og den her træning i klarvoyans og esoterisk udvikling, at man vågent går ind i tingene og forholder sig til det på den her vågne måde. Foreløbig så er det kun den her blog, hvor jeg har luftet de her tanker. Men jeg regner med, at i løbet af september, så kommer der noget på min hjemmeside. Og det skal jeg skrive hernede på skærmen, når den her blog kommer ud. Men hjemmesiden hedder hasseløj.org. Og men det skal jeg skrive. Og hvis I skulle være interesseret i at høre mere om det, så kan jeg stadigvæk nås i løbet af sommerferien, hvis I sender en mail, og så kan jeg så lave en aftale om en tid, hvor vi kan tale sammen eventuelt. Men ellers så kommer det på hjemmesiden her i løbet af september, helst den 1. september, vil jeg tro. Ja, det tror jeg var i hovedtrækkene, det jeg havde at sige om det her emne. Så jeg håber at se jer efter sommeren til mine kurser. Hej hej.